Liam Hatt, du har jo, der er ikke mange, der ved det, men du har jo været i gang med at tage dommeruddannelsen nu i fire måneder. Og linjevogter i dag i Jylland til træningskampen mod Sæden Guldager. Hvordan synes du selv, det gik? Ej, det gik fint for mig i hvert fald. Det var nemt. En offside, et par hjørner spark, men ellers det var nemt nok. Du har en teknik på linjen, som man ikke rigtig ser hos mange linjevogtere. Du går meget stille og roligt op og ned af linjen, i stedet for at løbe op og ned. Er det noget nyt? Det er fordi, jeg har valgt i dag, at jeg skal ikke træne så meget, så jeg tænker, okay, jeg tager det stille og roligt. Ja. Måske fordi, at du bare følger med synsmæssigt, du behøver ikke at løbe de der... Nej, altså jeg kan sige det hele, og jeg ved ikke godt, hvis det er offside, så vinker jeg bare. Så hvordan synes du, at kampen gik derovre? Ja, jeg synes, altså for fremad? Ja, bare generelt. Jo, altså jeg synes, det gik fint nok. De mangler lidt mere energi derinde i midtbanen, synes jeg i hvert fald. Men de har nogle chancer at score, og de har begge hold, og det er lidt ærgerligt, det var fedt. Sådan det. Tak for hjælp med i dag, Liam. Var slet der. Godt klart. Var der offside på den første farvel? Nej.